Morten. Ja. Ja. Goddag, børn, og velkommen til Mortens madkasse. Så skal I se noget fix. Graver lige ned i madkassen her, og der havde vi til sådan noget ting. Således. I dag vil showet handle om vores dejlige interview med B.S. Christiansen og Togedegnen. Og dette indslag vil komme senere i showet. Ned igen. Og ud til. Der havde vi jo så sådan en fætter. Og slangen skal vi nok også lige have. Ja. Der havde vi jo den lille slammert. Ja. Og dagens indslag vil komme til at omhandle et interview fra Toge. Hvorledes vi har disse rekvisitter indblandet. Hvor B.S. Christiansen senere vil give en gengivelse af, hvordan du bruger dette gevær. Og dette var så dagens show til videre. Nu vil jeg så lige give mit sidste indslag. Og det er jo så vores eget hjemmelavede springvand, som du så skal vidne nu. Det er jo en lang proces at samle dette vidunder af en maskine, men det kan jo ikke altid lade sig gøre, så vi har snydt lidt derhjemmefra. Nu skal I se. Vidunderligt, det må jeg sige. Fantastisk. Og det var så alt for i dag. Tak, og vi ses senere med et interview med Toge. Videre til marken. Hej, hej. Ja, jeg er så herude i naturen med vores ekspert Toge, som i dag vil fortælle os lidt om den fabelagtige Mariehøne. Ja. Dejligt vejr, dejligt vejr. Ja, det er jo ekstremt dejligt vejr. Det er godt vejr for Mariehønen. Og sådan ligesom udfolde sine vinger i. Fordi når der er mariehøner, er der sol. Ah! Ja, der er en mariehøne. Hvad? Kan du se det? Kan du se det? Det ligner da grandgivligt ikke en mariehøne. Efter visse udsagn har jeg hørt, at de skulle være røde med sorte prikker på. Er du fuldstændig idiot? Det er en meget pålidelig kilde. Nej, det er... Nej. Det er en skrøne, at en mariehøne har sorte prikker. Okay. Det her, den skal tages med omhu. Hvad ville der ske, hvis jeg kastede det der ting på dem? Så ville den højst sandsynligt dø. Er du sikker? Men den er... Se. Den er... Hvad spiser sådan en... Nej! Der. Eller jo, den spiser ahorn. Se her. Haps! Den spiser den jo. Utrolig hurtigt. Det er jo et levende væsen. Men hvad foretrækker de at spise sådan en lille fætter? Jamen, den spiser ahornsirup. Og så kan den godt lide at spise pizza. Det er rent faktisk dens ynglested. Hver gang Mariehøne den finder en pizza. Så sandelig siger jeg, at ligesom med hestene. Ja, præcis ligesom heste. Nej, køer. Det var køer. Præcis ligesom køerne. Måske. Og hver gang den finder en pizza, så tænker den, jeg vil skide unger ud, mand. Og så går den hen, og så føder den på en pizza. Ja, men alt det lyder jo meget interessant. Men jeg tror hellere, at vi må komme tilbage til studiet nu. Tak for i dag. Ja. Velkommen tilbage til Mortens madkasse. Vi har lige været ude i marken og hørt fascinerende ting om Danmarks dyreverden. Og nu har jeg så B.S. Christiansen inde i showet, som I kan se. B.S. Christiansen, velkommen. Hvad er det så, de gerne vil fortælle os denne dag? Ja, altså lad mig lige starte med at sige, at det er vigtigt at beskytte sig selv, så det er nok en god idé, hvis du lige tager den her på.
Hvis nu jeg skulle falde med. Hvorledes skal den så sidde? Den skal sidde sådan her med den flade side opad, så hvis du bliver skudt, Okay. hvis du bliver skudt forfra, så passe på bliver brillerne. kuglen bare skudt tilbage på modstanderen. Det er vigtigt. Også, det hjælper også, hvis der falder meteorer ned. Hvad er den basale beskyttelse så? Jamen, det er jo en hjælp frem for alt mod meteorregn og styrt ned og sådan noget. Og kugler. Og så camouflage-tøj. Gerne i farven grøn. Det er så taget på her for at vise, hvordan det kan se ud. Det er sådan noget, der falder i et med naturen. Er det meget påkrævet, når man er derude i? Det er meget vigtigt. Hvis jeg stiller mig ned til træerne dernede nu, så vil I faktisk ikke kunne se mig. Det lyder jo spændende. Og så, men det aller vigtigste, det er en gun. En gun. En gun, siger du? Jeg har også taget en med til dig. Hvad skal jeg dog bruge sådan en til? Til at beskytte dig, hvis der er nogen, der angriber dig. Jamen, vi sidder jo inde i det her bygning. Ja, men der er masser af terrorister, der terrorangreb altid. Jo, jeg lægger den lige her til siden. Hold altid en finger på aftrækkeren. Så er du klar. Okay så. Det vil jeg så gøre, BS. Men jeg kan så forstå på det. Jeg har jo været i militær i 30 år. Ja, det kan jeg forstå Og på. hjemmeværende i 60. Jeg har læst. Og jeg har været meget ude i skoven og leget rundt sammen med hjemmeværende. Så jeg har nogle meget skarpe sanser, jeg synes, jeg kan lugte noget. Ja. Okay. Det lugter. Hvad lugter du? Hej. Det er hash. Det er hash. Skide hippie. Nå. Så vil jeg tro, at vi vil takke af for i dag og sige, det var det. Ses i næste uge, unger. Hej, hej.